Hos Prestige Parfume i Bazar Vest kan man selv blande olier. Aarhus TV har besøgt Prestige Parfume, hvor vi spurgte Samir Hamid om, hvad disse olier bruges til. Det kan bruges til mange ting, ikke også? Til sådan olie til kroppen, til medical olie, sådan. Til ansigt, til hår. Man kan også bruge til doftolie, hjem doftolie. Plus at det kan også bruges til sauna. Det er mest det gode til afslappningsolie, ikke også? Pebermynte. Det reducerer stress, og det hjælper med luftkvalitet, og det letter hovedpine også. Også vi har eukalyptus. Eukalyptus, det kan også også room freshener. Vi har også diffusers herhen. Jeg har mange forskellige slags diffusers. Man åbner dem her, men det kan fyldes med vand. Så efter det, så man hælder sådan dropper. Så den helbredende virkning, det virker også derhjemme, når man har sådan en? Det tror jeg, ja. Det vil sige, at du blander din egen olie? Ja, man giver sådan olie sådan med russerdoft, eller også amberdoft, eller muskdoft, eller uddoft, orientaldoft. Ja.